Hej, jeg hedder Karoline Kirkegaard, og jeg kommer fra DI, Organisation for Erhvervslivet. Og jeg har talt lidt om, hvad godt websprog det er. For det første, så skal I tænke over, hvor det er, jeres indhold det hører til. Jamen, hører det til på jeres hjemmeside, eller hører det til på LinkedIn, Facebook? Hvad er det egentlig for noget indhold, I gerne vil formidle? Derudover så skal I tænke over, hvad er det for nogle ord brugeren bruger, når de leder efter jeres produkter, og hvad er det for nogle ord, I selv bruger? Hvad er det, der er jeres fagekspertise og jeres brancheord? Et tredje råd er på jeres hjemmeside, at I har en meget synlig struktur, så brugeren hele tiden kan se, jamen, hvor var de kom fra, hvor er de henne, og hvor kan de gå videre hen. Så de ikke farer vildt på jeres hjemmeside. På de enkelte sider, jamen, der skal I være opmærksom på ikke at bare have en lang brødtekst, men skrive teksten scanbart. Det vil sige, at man skal kunne kigge ned over siden og se, jamen, er der noget af det her, der er relevant for mig. Og det kan I gøre ved at have nogle små underoverskrifter, ikke have for lange brødtekster, have nogle punktopstillinger og have mange linktekster, der meget gerne skulle være blå, og med nogle sigende linktekster. Så kan brugeren hurtigt se, jamen, er det her noget, der er relevant for mig. Og sidst men ikke mindst, så tænk over jeres linktekster. Jamen, hvad er det, I skriver i linkteksten? Skriv ikke bare, læs mere her. Skriv gerne, læs mere om, og så et eller andet, det som brugeren kommer hen til. Eller skriv, jamen her finder I en prisliste over de og de varer. Skriv også meget gerne i parentes, hvis det er et Word-dokument, hvis det er en PDF, så brugeren ved, hvis der popper et eller andet op.